Bo Pedersen, det blev et nederlag på 2-0 her i Randers. Kan du ikke prøve at komme med dit syn på kampen? Jo, men jeg synes egentlig, at vi har været tilfreds med de sidste fem kampe før den her, og det er vi også i dag, altså fordi vi laver en god præstation igen. Vi er selvfølgelig stadigvæk ikke tilfreds med resultatet, men jeg synes, at Randers er den sværeste udfordring, vi har haft i de kampe. De udfordrer os godt, og hvis ikke vi har haft så stor vilje og så meget løbevilje her, som vi har, jamen så har vi formentlig, så er kampen blevet afgjort før. Så scorer de så, det er selvfølgelig ærgerligt for os, de scorer et fantastisk mål til 1-0. Det er jo ikke en, vi kan bare begynde at kritisere os selv for, hvorfor kan vi ikke undgå det mål der, for det er rigtig godt lavet. Så det er selvfølgelig ærgerligt, og det er endnu mere ærgerligt, at de så scorer lynhurtigt efter, fordi vi har jo noget at komme med. Altså i stedet for at gå med nedbøjet hoved, så har vi 4-5 kvalificeret afslutning inden for det sidste kvarter. Så selvfølgelig igen er det skide ærgerligt for os, at vi ikke får noget ud af anstrengelsen, men jeg synes, at Randers har en højere klasse end de sidste fem hold, vi har mødt. Men Johan George, han var udsat til at skulle starte ind, men det kunne ikke lade sig gøre alligevel. Kan du ikke prøve at komme med en status på ham? Ja, men det er svært at sige, fordi han har en forstrækning i hoftebøjeren, og det kan være netop drillagtigt noget, og det kan være svært at slippe af med, så nu må vi se, hvornår vi får ham lappet sammen igen. Men jeg synes, at Domaruga spiller en rigtig god kamp for os, og er vores bedste spiller i dag. Men selvfølgelig kan man godt bruge nogen, der kan lave mål, så vi kunne godt have brugt George også. Fik det nogen betydning for sådan den taktiske plan, at det lige pludselig var Domaruga, der skulle starte ind? Nej, det gjorde det ikke. Det var det samme. Og her til sidst, hvad kan vi tage med videre til næste kamp? Jamen igen, at moralen er i orden, og vi lægger os ikke ned. Altså, vi kæmper til det sidste. En god indstilling igen. Jeg kan ikke kritisere spillerne for deres indsats. Tak skal du have. Okay.